Fed livestream. Ja, tak, tak. Har du det? Denise, du har det også godt. Fedt, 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 fedt. Hej far. Skal du ikke snart lave noget andet end bare sidde der? Som hvad, for eksempel? Udenfor. Udenfor? Jeps. Jeg trænger måske lidt til et bad. Vi siger farvel til stream. Min far, han står her og mega nederen som sædvanlig. Nederen far. Du kunne lave en kanal. Far, du kunne lave en kanal, den kunne hedde Nederen far. Du kunne lave en kanal, der hed Udenfor God Sport. Jeg synes ikke, du er sjov nu. Er der nogen her på streamen, der synes, min far er sjov? Ikke, der gik ikke. Nej, det kan være, du synes, han er sjov. Jeg synes ikke, han er sjov. Okay, tak fordi I så med. Smad like-knap. Farvel. Slut prut. Det var ikke. Udenfor? Altså, hvad sker der? Hvad sker der for det, far? Jeg skal i hvert fald nok lige... Jeg tror lige, jeg skal have børstet nogle tænder, fordi jeg synes, jeg har en dårlig... Og vaske mine hænder også. Det tror jeg lige er nødvendigt. Jeg trænger nok til et bad. Jeg trænger nok til et bad, i virkeligheden. Jeg tror ikke, jeg kan nøjes med at vaske hænder. Jeg har en idé. Vi skal lige lægge en plan for i dag. Skal vi lægge en plan? Okay. Yes. Godt. Okay. Hvad er planen? Du skal købe en kaffemaskine. Jeg skal købe en kaffemaskine? Mhm. Okay, er det planen? Du skal købe kaffemaskine, så skal du være uden for mindst en time. Mindst en time? Det er mega lang tid, mand. Prøv lige at tænke på alt det, jeg kunne have gamet på en time. Ej, det var totalt nederen. Ej, og nu er jeg sulten, far. Jeg er sulten. Har du lavet morgenmad til mig? Nej, det er jo selv. Hvad skal vi bruge en kaffemaskine til? Jeg har brug for en kaffemaskine. Der er der mad her. Der var lige en pandekage. Er det fra i går? Den er fra i går. Men den glider hurtigt ned i løgneren. Så behøver vi ikke stå og bruge tid på at lave mad. Vi tager lige en portion med. Den smager udmærket også i dag. Folk hele tiden kigger udenfor ind. Ja. Prøv at se. I pay you. Okay. Jamen, tak for det. Tak for det, Partymaker. Han har givet en stor donation på min stream. Så det var rigtig pænt af ham. Tusind tak, Partymaker, for donationen. Ja, vi skal også gøre klar til fest. Nej. Du behøver ikke at spille trommer. Ikke at spille trommer, mine ører. Okay. Seriøst. Okay, ikke bare lige løbe 2 sekunder ind på gåbørnene i stedet for? Nej. Hvorfor kan jeg ikke det? Hvem er det, der står og hopper dernede bag hegnet? Hvad laver alle de folk inde i vores have, far? Går du ud og smider dem væk, eller gør noget? Det er dig, der er den voksne. Nå. Men jeg tror... Har du et baseball bat? Nej, altså, skal ikke være voldelig, jo. Nå. Jeg tager lige afsted, far. Ja. Jeg er uden friske luft nu. Farvel, vi ses. Din kværn stod også udenfor. Ja. Jeg tænker lidt, at hende der, Denise, der hende der festarrangøren, hun snakkede noget om, at vi skulle have fat i nogle møbler. Og hvad skal far med en kaffemaskine? Altså, han er lidt mærkelig nogle gange, far. Meget mærkelig faktisk nogle gange. Ja, men vi kan godt lide ham alligevel. Trods alt. Selvom han er meget mærkelig, så kan jeg godt lide ham alligevel. Han er min far. Styles. Det er jo tøj, ikke? Er det tøj, man kan få det andet? Det tror jeg da. Hvorfor er far ikke med ud at købe? Det er rigtigt. Der har vi været. Vi har været inde og været frisør. Det har jeg glemt, så lang tid siden er det. BFF, supermarked, gym. Er der ikke en... Jeg mener, at vi har noget IKEA noget? Vi må se. Vi kører lige herned. Det er godt, jeg har sådan en hurtig kværn her. Okay, det ser ikke ud, som om der er noget IKEA noget. Det kan være... prøv lige at se, hvad det er for en stor hvid ting, der kommer. En mega hus, mand. Slap af, vores er lille i forhold til... Wow, der er virkelig en, der er bygget noget der. Vi skal have nogle møbler, jo. Vi skal have nogle møbler, så vi kan holde fest. Det er simpelthen lige præcis det, vi skal. Det er bare mig, der ikke kan finde ud af, hvor det er henne. Det er så lang tid siden, jeg har været ude. Det kan godt være, far er ret i, at jeg sidder lidt for meget foran computeren. Det kan godt være. Måske skulle jeg være lidt mere ude udenfor. Uden virkelig verden. Måske skulle jeg også passe min skole en lille smule.
Det kunne godt være, at man lige pludselig ikke... ja, nej, vi skal ikke på noget arbejde. Der har vi det jo. Det er jo her, den ligger. Lad os lige gå ind og se. Hvad har du herinde? Hej! Hvad har du herinde? Vi skal bruge nogle solvogne og noget bord og noget, for vi laver det som udendørsfest og håber på, at det bliver godt vejr. Lige præcis sådan nogle her. En dækchair. Og dem kører vi lige. Ja. Åh, hvad skete der nu? Ja, vi er sikre på, at vi kører det. Hvad skete der nu? Så er vi hjemme igen og får købt nogle møbler. Hey, far! Hej. Og du står og spiller. Du chiller. Og far, der skulle gerne være kommet ind med en hel masse ting. Jeg købte en hel masse ting, men det er helt sindssygt. Ja, der var du, også en, der bankede på. Har du set? Du har fået kaffemaskinen. Jeg skal teste den. Og jeg købte sådan... den er kommet her. Sådan en køleskabsting. Og med flasker inde i, mand. Det ser awesome ud. Skal vi se en gang. Take quick meal. Oatmeal. Grape juice. Man kan få en grape juice. En lilla grape juice. Orange juice. Okay, alle de der fans, jeg har, ikke? De er lidt problem, far. De er lidt problem. Jeg har fået bygget mit hus op. Har du fået... Okay. Sådan. Fedt. Fedt, at du har det. Det må vi se på. Kommer du med? Og så er de ved at sætte... jeg har bestilt sådan nogle... sådan nogle festbord her. Så kan man sidde her og spise. Og prøv at se. Oj, dip. Nej, dip til mig. Woo! Jeg har bestilt nye møbler til vores pool. Okay. Hvorfor skal du... bare fordi du er størst. Er den god? Kan man hoppe? Nu skal jeg lige prøve. Jeg skal lige prøve. Kom så. Okay. Boing, boing. Ej, den kunne godt vippe som en rigtig vippe. Det kunne være meget cool. Det bliver mega awesome, far. Kan man lave mad på den her, eller er det bare pynt? Jeg ved det ikke rigtigt. Det er vist bare pynt. Okay, man kan ikke lave mad på grillen. Jo, men der er ligesom ved at være klar. Tror du ikke, at Denise synes, at det ser awesome ud? Hvad, far? Tror du ikke, at Denise synes, at det her det bliver mega fedt? Jeg kommer. Tag den. Madonna. Messi. Svig Messi. Det er Ronaldo. Ronaldo tager over. Nej. Ikke Ronaldo. Nej. Ikke poolen. Okay, nu tager vi det lige en chiller. Okay. Okay, vi tager lige. Stille og roligt. Okay, hvorfor skal du... vi er så dårlige til det her, far. Vi er virkelig dårlige. Okay. Vi skal ikke spille over ved poolen. Jeg tror, vi skal sætte hegn op omkring den her pool her. Sådan der. Wow! Det er mig, der scorer. Er det mig? Nej, du scorer ikke. Og det gør jeg. Nej. Sådan der. Messi, jeg mener Michael Laudrup. Nej. Ind i planten. Træet. Redder træet. Det kunne være rigtig sjovt at invitere en masse mennesker hjem, og så lave en ordentlig fodboldbane, og så prøve at se, om man kunne lave en fodboldkamp i det her. Nej! Nej, far, det er helt sindssygt det her. Nej. Close. Det var close, but no cigar. Man bliver da mega sulten af alt det her. Altså, det kan godt være, at der står i spil, at jeg keder mig, men jeg tror, jeg fik... Woohoo! Goal til Svig. Hvor blev den nu af? Det var nu mig. Hvor blev bolden af? Nå, den er der. Nå, kommer du med ind? Jeg skal lige øve mig på mit... Sådan der. Goal til Svig. Der var den helt stensikker. Mand, jeg er awesome god. Jeg tager mig lige en is for at fejre det, åndssynligt. Det var nu ikke det, jeg skulle egentlig bare lukke døren. Men okay, vi kan godt spise en is. Vi kan altid spise is. Og de her pandekager. Okay, tak. Hvad er det, du har gang i der? Hvorfor? All of me. Nå. Vi mangler altså også at få sat nogle gardiner op her, fordi jeg kan ikke lide det der med, at folk de står og kigger ind. Det kan jeg altså ikke lide. Nej, det er altså sådan lidt. Og når jeg står her og kunstner... Så er det sådan lidt det problem, at de kan stå og kigge lige ind på mig. Det synes jeg er lidt problem, far. Kan du ikke få sat, se ham der står derude og hopper. Kan du ikke få sat sådan nogle... Hvad sker der lige for dig?
Hvad sker der for dig, far? Jeg leger med min bamse. Okay, far, hvor gammel er det, du er? Man leger altså ikke med bamser, når 32. Man er voksen. Man leger ikke med bamser, når man er voksen. Det er kun noget, man gør, når man er barn. Altså. Okay, ikke så sjovt. Okay, jeg har det, men... Jeg tror lige, jeg skal afreagere med nogle trommer her. Dam, bam, bam, bam. Okay, det gider vi ikke. Vi gider ikke trommer. Der er lyst noget. Jeg tror faktisk, nu har jeg både været udenfor i lang, lang, lang tid, og jeg har... Og jeg har... Jeg er træt, far. Jeg er faktisk træt. Jeg er faktisk træt. Ja, det er også det er sindssygt spændende, fordi jeg glæder mig vildt meget til, at vi skal holde fest og alt muligt. Jeg synes bare, det er virkelig, virkelig spændende. Så jeg bliver nemt træt. Jeg tror faktisk, jeg vil gøre klar til at gå i seng, far. Ja. Og jeg skal bare lige have børstet mine tænder, for man skal børste sine tænder, hver gang man vasker hænder. Det er nemlig... Oh, du skulle nok også lige have været bad, derfor du lugter rimelig fælt. Ja, det må du altså undskylde det, når man spiller guitar. Åh, oh, okay. Og bas. Så lugter man af gnu, eller hvad? Jeps. Okay. Det er mærkeligt. Det er, synes jeg aldrig, jeg har lagt mærke til, at jeg gør. Nej, okay, men det er fordi, du er en alien, min søn. Er jeg en... Oh, det er ikke min... Det er jo ikke mit soveværelse, det her. Mit soveværelse, her. Kom nu. Sådan der. Vi skal lige have lukket ned alle de gardiner, vi kan lukke ned, fordi ellers så... Jeg lukker bare det sidste. Okay. Så lægger jeg mig op i en seng. Du skal ikke sove her, far. Kan du komme ud af min seng? Okay. Godnat. Sov godt. Godnat, far. Sov godt. Ja. Ha' gode drømme, hvis du gider lade være med at stå og hoppe mig op i hovedet. Tak. Det var undskyld. Jeg skal ikke se, hvad nu. Vi skal bare stille og roligt. Kan du lige give frem det her med surfbrættet, der løber ud på fortovet til at gå væk, hva'? Jeps, det skal jeg nok.